lagt det på loppemarkedet i dag. Et Ouija-board. Skal vi prøve? Skal vi prøve at spille det? Ja, det vil godt. Så lad os gøre det. Tag det! Ja da. Så lad os gøre det. Virker det her spil? Nej, det virker ikke. Jeg tror ikke, det virker. Det tror jeg heller ikke. Det hedder min bedstemor. Ej. Havde hun lige set? Ja, hvornår døde hun? Er der nogen her? Hvornår dør mig og Julie? Vi dør nu. Det tror jeg ikke lige. Det tror jeg heller ikke på. Det gider vi. Nej, lad det spil. Jeg glemmer aldrig den her pige, som der hedder Mette. Mette, Mette, hun var nede med det. Ikke den smukkeste i suen. Blev til det. Nye syn i byen, alle de var nede med det. Radioavisen på aften. Vi starter ud med en efterlysning. 2 piger i alderen 23 år meldes savnet. Det drejer sig om Katrine Ernst og Julie Andersen. De er sidst set fredag den 13. i 4. omkring kl. 14 på HF og VUC Odense City Campus. Hvis nogen har set eller hørt noget, bedes de henvende sig til Fyns Politi på telefon 114.